Hvad skriver du på din datingprofil? Vil du have en mand med en proppet bogreol eller en lille hårdpumpe blondine? Det er noget, du tror. Forskningen viser faktisk, at vi har total mangel på romantisk selvindsigt. Vi aner ikke, hvad vi selv vil have. Hvis du vil gøre dig selv en tjeneste, så skal du faktisk gøre dig fri af dine krav. Så har du meget større chance for at møde kærligheden. Og det kan du læse meget mere om i Størst af alt om kærlighedens natur.